rigtig godt mod Morten. Hej. Jeg var ikke lige klar, så... Ja. Men det var fordi ude bagved, så vil jeg lige have en snack. Og så begyndte han at sætte mig på, så... Yeah! Lad os bare starte. Jeg har her et papirkugle, jeg kaster den ud, nogen griber, og så stiller jeg nogle spørgsmål. Okay? Jeg kigger væk. Hvem har den, eller sidder tæt på den? Vil nogen anerkende et stykke papir og fløje hen mod den? Jeg har ingen idé om, hvad det er. Hvad hedder du? Stella. Stella. Jeg vil nu vise et korttræk. Og med en hånd, kan jeg mærke. Det bliver skide godt, Stella. Stella, i et spil kort, der er der røde og sorte kort. Hvad for nogen skal vi tage ud af spillet? De røde eller de sorte? De røde. Okay, gør sådan her. Ja, det tog øvelse. Ud i de røde, der er der ruder og hjerter. Hvad for en vil du gerne have, vi bruger? Du bestemmer. Ruder? Okay, jeg gør sådan her. Det er virkelig svært. Kan vi tage det her om? Okay, Stella. Hvad for en ruder vil du gerne have? Ikke et S, det siger alle, men du bestemmer. Ruder 10. Jeg har klø kongen, så det er jo... Der skal du bare lade som om, at... du skal vide, at det her, det gik her godt i går. Der var det godt. Vi klipper i det. Det skal I bare vide. Vi klipper i det. Ruder 10. Det er sjovt, du siger ruder 10. Vi er meget bedre med højre hånd. Herinde, der har jeg nemlig et foldet spillekort. Og du kunne sagt, hvilket som helst spillekort, men du sagde ruder 10. Ruder 10! Som sagt, velkommen til. Det er til Mortens aften, som vi laver nu. Det her, det er Mortens bagtæppe. Det her, det er Mortens kuffert. Det er mig, der er Morten. Med 2 ender. Der har aldrig været et lokale, hvor folk er sådan, ja, det er rigtig skægt. To ender. Ja, okay. Jeg har skiftet navn for at lave den joke. Altså, jeg hed Torben før. Det var helt skørt. Med et ende er det er så dumt. Men som sagt, Mortens bagtæppe. Og jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan være lampen, der står i vejen. Bagtæppet. Jeg kan ikke se en skid. Bagtæppet. Inde i bagtæppet, der har vi fadøl. Så værsgo. Der er en fadøl. Okay. Vil du have en fadøl? Okay. Men det er skørt, det er skørt, den kan lave, for jeg drikker ikke øl, så det er skørt. Sådan her. Fadøl der. Prøv at sige et eller andet at drikke. Hvad skulle det være? Jeg bare nævne et eller andet, du vil have. Tequila. Okay, den kun lave fadøl. Så sådan er jeg også, men så. Og hvis de er lidt varme, så er det fordi, vi har ikke kølefunktion i bagtæppet. Tæpper har det med at gøre ting varme. Så det jeg gerne vil vise, det er... Bagtæppet har det hele. Det jeg gerne vil vise jer nu, det er et lille segment, jeg kalder super sjov festtrick, som alle burde prøve at lave derhjemme. Og det er simpelthen fordi, at... Jeg ved ikke, hvad det er, I overrasker over. At jeg kan stave, eller at... Han sagde jo, han var fra Horsens, så... Nå. Nej, jeg har taget nogle sjove festtricks med til jer. Nogle, I kan lære og vise til en fest, hvis I bliver inviteret. Fordi det gør jeg ikke.
Jeg har været nødt til at lave det her for at se mennesker, og jeg er blevet bedt om at gå bagefter. Men nu gør jeg det. Jeg har taget 3 festtricks med til jer. Det her er ikke 3, det her er 3. Okay. Jeg har her en bordtennisbold. Der kommer mere. Det var ikke... Nej, slap af. Okay, den her bordtennisbold vil jeg nu kaste op i luften. Jeg vil gerne have, at I ikke siger wow. Jeg vil gerne have, at I ikke siger wow. Utroligt. Altså... Jeg vil nu kaste den her højt op i luften og gribe på min næse. Det er mig, der er lampen nu. Fuck it. Det er mig, der er lampen. Shit. Hvor var wowet? Der var ikke... Utroligt. Jeg vil nu kaste denne bordtennisbold op i luften og gribe på min næse. Okay, det ser sådan noget ud. Okay, op i luften, grib på min næse. Hvordan ville I have gjort det? Altså, helt ærligt. Nej, som sagt, det her, og den vil jeg gerne forklare jer, så I kan vise den til jeres venner. Der er selvfølgelig en masse af jer, der selv allerede har regnet den ud. Der er en magnet inde i bolden. Og så inde i min næse, der har jeg bare et søm, som er magnetisk. Så er det jo nemt nok. Det synes jeg, I skal være med at vise til jeres venner. Jo større søm, jo bedre. Det skal I vide. I kan få lov at se mit, så I har noget at regne med. Ikke? Men jo, som sagt... Jo større søm, jo bedre. Og så... Souvenir. Tju! Ej. Det har jeg haft i min næse i en time. Det er ikke engang for sjov. Nå. Det var faststræk nummer 1. Jeg har en anden en her. Det her er... Den her, den er god som sådan en icebreaker, hvis man er kommet til en fest, man måske ikke kender nogen, lige til at bryde isen. Og man er måske slet ikke inviteret, så det er endnu bedre. Lige til at sige, hej, jeg hedder Morten, og så... Den er meget sød. Jeg har her en trimmer. Sådan en... Okay. Og som sagt, vil gå til at bryde isen. Så ser det sådan ud. Så siger man, hej, jeg hedder Morten, og så gør man sådan her. Fordi så bryder man lige isen. Souvenirs. Kender I det der med, at I troede, I var den mest mærkelige i lokalet? Og så... Kunne man få et stykke af idioten med hjem? En form for goodie bag med idiot? Kunne man få det? Jeg har en mere. Prøv at se. Hvis man nu så dukker man op, og så kan man sådan her. Ingen fest uden sæbebobler. Jeg har ikke været til fest siden 3. klasse, hvor det var boller og saftevand, så jeg ved faktisk ikke helt, om sæbebobler stadig er noget, I bruger. Men sæbebobler her, okay. Fuck, det
lort, okay. Er det ikke fedt? Er det ikke fedt? Ej. Det er aldrig sket før. Åh Gud! Han hældte det ned. Han lagde mit hår i hans pung. Så hældte han sæbe oveni. Har du brug for en hjælper? Jeg har en virkelig god deal med Horsens Kommune. Jeg kan sikker på, at de også kan hjælpe dig. Du skal flytte, men... Ja, det fortryder jeg også nu. Det... Så det var sjovt fest, jeg vil jo helst ikke se dum ud. Hvad? Jeg skulle ikke grines. Må du smage? Du har ret. 3 lag smager bedre. Men det smager bedre, når det ikke har været brugt. Men prøv at tænke på, nu behøver jeg ikke bruge toiletpapir mere, efter jeg har været på toilet. Den kloge, nej, den mindre kloge. Der ved jeg ikke lige, hvor jeg passer ind. Men nogen bliver snydt. Fun fact. Det her det er sådan, man får kinesiske børnearbejdere til at lave konfetti. De spiser papir, så bliver det fordøjet til perfekte små firkanter, og så gylper de det op igen. Konfetti betyder jo på kinesisk børnebræk. Konfetti! Okay. Papercut. God. Værsgo. Læg det i pungen, så udligner det. Ja, hold kæft, det er hyggeligt. Det skal I bare vide. Så jeg kan da lige sige en joke. Det kan jeg da. Her forleden, så ser jeg sådan en vild cool hipster-fyr komme kørende på et skateboard, og så tænkte jeg, det kunne være mig i et andet liv, hvis jeg var født som et bræt med hjul under. Det er sådan en lille filosofisk tanke, der lige står i mig. Men jeg kan godt være, I er ikke kommet for, at jeg skal stå og være pisseulækker. Det er han kommet for. I er kommet for tryl. Det har jeg. Prøv at se. Okay. Jeg har her en mystisk kuvert. Nej, vi laver ikke mere uge. Det gør vi ikke. Der er ikke mere uge. Jeg vil gerne bede jer om at gå. Nej, fordi på et eller andet tidspunkt, så lyder det bare nedladende. Wow, har du selv lavet den? Den var godt nok sød. Ej, hvor er det flot. Jamen, det vi dukker op her, så er der en voksen mand, der lukker os ind og siger, ja, Comedy Zoo er jo et meget seriøst spillested. Og så hænger jeg det der op. Det ligner noget, et barn har lavet. Eller jeg har lavet det, så... Jeg har selv broderet det. Jeg er jo hele pakken. Jeg kan både korttricks og brodere. Hvis hele pakken består af at være en ældre dame og et lille barn. Men
Ja. Nå, mystisk kuvert. Og det der, vi skal... Hvad hedder du? Christina, forestil dig, du er i zoologisk have, ikke? Og så ser du en masse dyr, og så tænker du, wow, hvor kom de fra? Og så tænker du på et dyr, og du må selv bestemme, hvad for et dyr du tænker på. Det kunne være en abe. Men du bestemmer selv, om det skal være en abe, eller et hvilket som et andet dyr. Jeg vil ikke påvirke dig til at tænke på en abe, men det er jo totalt op til dig, om det er en abe. Om det er en abe, eller et hvilket som et andet dyr. Nej, okay, ikke en abe. Hvad for et dyr tænker du på? Giraf. Det er en giraf. Jeg tegner bare her dårligt. Du kan godt se det. Det er en giraf med en meget sjælden halssygdom. Vi griner ikke af sygdommen. Men det er en giraf. Du kan godt se det, ja. Det er en hvid giraf. Jeg ser jo ikke farve, men det er en hvid giraf. Men vi er enige om, det er en giraf, ikke? Jeg tegner bare dårligt. Ja, jeg staver bedre, men det er en giraf. Hvis jeg kan åbne papiret, så er det en giraf. Så er det en giraf. Tryl og alt, og det er skide hyggeligt, ikke? Men før jeg lavede det her, ikke også? Og det går pis godt. Troede jeg. Indtil der var sådan lidt et akavet grin. Han tror, det går godt. Tihi! Så du det med lampen? Ja. Nej. Okay. Nej, men før jeg lavede det her, ikke også? Så optrådte jeg meget for børn. Jeg var børneperformer. Ja. Og det er meget vigtigt, når man optræder for børn, at man er nede på deres niveau, og det er på deres præmisser, og man er klædt ud, ikke også? Så jeg har faktisk taget min gamle tryllehue med, som jeg brugte at optræde for børn. Det vil jeg bare gerne vise jer. Den er virkelig gammel. Jeg købte den på et loppemarked af en fyr, der hedder Kurt. Okay? Men det er bare sådan, I kan lære lidt om mig. Nej, hvor sjovt. Er det Morten har lavet tidligere? Sådan, I kan lære mig lidt bedre at kende, ikke også? Sådan, nå, okay, var det han lavede tidligere? Og, sådan, og jeg prøvede at søge jobbet som pjævert. De havde en, ikke også? Men det er en tryllehue, ikke også? Fordi indeni står der Grand Wizard. Så det er en tryllehue. Det er en tryllehue. Oven i det, så gav Kurt mig den her med gratis. Den gav han mig med gratis. Han var skide sød, jeg fik den med gratis. Kurt fik også sat sine initialer på bagsiden. Det skal jeg lige have rettet, ikke også? Men Kurt var skide flink. Han inviterede mig til Sankt Hans aften. Han viste billeder. Det var noget med nogle brændende kors. Han må være kristen. Selvfølgelig har jeg ikke optrådt for børn. Jeg synes bare, det var så sjovt. Jeg har selv syet huen. Klanen har ikke en webshop. Altså, du kan ikke gå ind på klanswebshop.dk. Altså, det har de ikke. Jeg har googlet Klub Klan så meget for at lave den, at jeg har begyndt at få deres nyhedsbrev. De er bare sådan, join the clan. Og jeg er meget sådan, jeg er til badminton om tirsdagen, der har jeg slet ikke tid. Var det for meget? Jeg satser på, at det synes vi alle sammen var pisse sjovt. Jeg har en joke mere. Der sidder en zebra på en bar, og så siger den... det er forkert. Det er en hvid hest. Der tror jeg ødelagde det. Det er en hvid hest. Glem det med zebraen. Okay, jeg har noget andet. Vi gør sådan her. Hvad hedder du? Ja. Vera. Har du en ring på? Må jeg låne en af dem? Okay, for så vil jeg vise dig en lille ting. Okay, du giver mig den, og så får du noget af mig. Noget i pant, så du ligesom kan... Så du har noget, så du ved, at jeg ikke snyder dig på noget. Jeg har herinde... Så får du den her af mig i pant, så vi ligesom bytter. Så du passer godt på den her, jeg passer godt på din ring. Er det fint nok? Okay. Kan jeg bare sådan stille
Jeg stiller den bare der, og så passer du godt på den, ikke også? Han hedder Niels. Nå, okay. Må jeg låne den her? Okay. Kan alle se? I kan ikke se en skid. Det her, det er mere for Vera, det skal I vide. Er du glad for den? Lidt. Du har en til, så du kunne faktisk godt miste den her. Vil du have anden i stedet? Ja, tak om anden. Men den er det ægte sølv? Nej, okay, så er det lige meget. Det her det er noget lidt nyt noget. Prøv at se, jeg har her en lighter her. Lighter. Okay, så gør jeg sådan her. Og så forsvinder din ring. Men du har haft den der gummiand hele tiden. Prøv at tage fat i gummianden, og så kan man sådan tage hovedet af gummianden. Prøv at tage fat i gummianden, og så hiv hovedet af. Og så tag ud, hvad du finder dernede. Tag det op. Hvad er det, du finder dernede? Hvad finder du dernede? Vis det. Sig det. Hvad finder du? 50 kroner. Er det så fint nok? Er det okay? Kan vi... Kan vi lige, så er vi kvitt, ikke også? Så er vi kvitt. Så står vi lige. Både fadøl og penge. Jeg forstår ikke, hvad du brøger over. Man skulle have sat sig forrest. Jeg står og sveder helt vildt. Det var da ubehageligt. Er det nedladende over for klanen, at jeg sådan... Nå, man ved jo ikke, hvem man støder. De har sikkert også følelser. Okay. Nå, det var... Du havde en anden, ikke også? Jo, det er fint. Hun er ligeglad. Jeg kan vise et korttræk. Det gør jeg. Jeg har et korttræk her. Et korttræk, og det her, det er rigtig godt. Det vil få dig til at glemme alt om den der ting. De er herinde. Og altså, det er virkelig godt. Det er sådan over middel okay, faktisk. Det er virkelig godt. Okay, jeg har hypet det for meget. Kan jeg mærke, at jeg har hypet det for meget? Det er okay. De her spilkort her. Det er et russisk spilkort. Ligesom de der dukker. Okay. Godt. Jeg har her nogle spillekort. Og lad os vise noget med noget. Hvad hedder du helt derovre? Hvad hedder du? Jeg hedder Julie. Julie, du vil være med til at... Vil du se et korttræk? Ja. Yes, okay. Fedt. Julie. Slap af. Vi er bare venner. Julie, her er et spilkort. Hvad for en skal vi bruge? Du bestemmer. Hvad for en skal det være? Skal jeg vælge den? Ja. Den der, okay. Og så kigger du på den. Du kigger på den. I må andre også gerne se den. Vi har. Okay. Julie, du tager kortene. Alle sammen. Og Julie, så gør du det, at du skriver dit navn på forsiden af spillekortet, så vi kan genkende den igen, når vi ser den igen senere. Forsiden, det er den side, der ikke er bagsiden. Så, det er fuldstændig rigtigt, Julie. Og så skriver du dit navn på, og dit telefonnummer, alt det der. Og så... den skal man lave. Og så sætter du proppen på tusind. Og så bare kast tusind herop, på 3. 1, 2, 3. Fint. Godt lavet. Og så blander du kortene. Så vi er i gang. Vi har fået blandet kortene. Mens Julie blander, så har jeg en vittighed til jer. Her forleden, så var jeg inde i en slikbutik, hvor der var tilbud på 100 gram for 8 kroner. Og så går jeg op til kassen, så siger jeg hej, og så siger han, har du blandet? Nå. Blandet. Wow. Nå! Har du forstået den med ænderne? Eller skal vi... Fordi det er jo et dyr, men så er det også et bogstav i flertal. Hold da kæft. Ja, det er godt. Det, der skal ske nu, er, at jeg vil nu finde Julies spillekort. Jeg har den der særlige evne til, at jeg kan finde et bestemt stykke karton imellem en bunke af.
Og det vil jeg gøre ved, at det er min særlige evne, som sagt, ved at jeg vil smage mig frem. Og det er ikke noget, alle kan lære det her, det er det ikke. Det kræver virkelig øvelse. Jeg tror lidt, der er et problem i, at jeg ikke rigtig ved, hvad det er, jeg går efter. Så Julie, jeg er nok også nødt til at smage lidt på dig. Jeg har ingen idé, jeg går i blinde. Ej, det er også lidt voldsomt, kan jeg godt mærke. Selvom du så ud til gerne vil. Hold kæft, forreste række er hyggelig. Må jeg få noget af dit hår med hjem, og må jeg få dig med hjem? Altså, det er fedt. Du kan få en lille tot bagefter, Julie. Det er ikke... Nej, i stedet for det, jeg vil nu lugte mig frem til Julies spillekort. Sådan her. Nej. Nå. Fuck. Et spillekort foldet sammen inde i mig. Ladies. Nej, okay. Det var for meget. Julie, hvad var dit spillekort? Spar 4, Julie! Spar 4! Souvenir, Julie. Souvenir. Giv det til ham, den mærkelige. Det var det, hun sagde. Hun sagde, giv det til ham, den mærkelige. Så jeg tror, jeg beholder det. Må jeg få det? Okay. Det er fordi, at jeg har ikke fået noget at spise hele dagen. Julie, vil du have en lille bid? Okay. Du har ret i hjertet, 2 er bedre, men... Men det er vigtigt at få sine fibre. Hvordan går det med jer? Okay, prøv at se her. Jeg har her... Den her. Okay. Jeg har her noget, jeg gerne vil vise jer. Det her, det er noget, jeg har taget med for at vise det her. Ja, jamen jeg skulle til at sige, er der en præsentation? Nej, det er mere bare sådan, se gave! Eller, okay. Det, jeg har taget med her, det er et fjernsyn. Det er et meget gammelt fjernsyn. Det her, det er sådan fjernsyn så ud, før de var flade. Prøv her inde i tv'et, der har jeg noget, jeg gerne vil vise jer. Der er en globus. Der er en globus herinde. Det her, det er sådan jorden så ud, efter den var flad. Inde i globusen, der har jeg sådan en spildåse her. Okay. Ja, det var mig, eller er den ikke vildt creepy? Et gummiand! Inde i gummiand, Vera. Der er 50 kroner. Er det fint? Er vi okay med 50? Okay, fint nok. Vera, jeg har noget andet til dig herinde. Prøv at se, herinde, der har jeg bundet på snoren. Er det her din ring, Vera? Er det din ring? Er det din ring? Ja! Vera!
Vera! Den her ring må du købe mig for 50 kroner. Den vil du købe mig for 50 kroner. Vil du købe den her? Værsgo. Så røverkøb. Den er ikke ægte, Vera. Nej, okay. Okay, prøv at se her. Jeg rydder lige lidt op. Håber I hygger. Spændende. Okay. Der er en hvid hest. Jo. Jo, den er hvid. Nej, det er fint. Vi har droppet det, kan jeg mærke. I skal ikke sidde og kigge sådan på mig, det skal I ikke. Prøv der. Det er, jeg kan vise noget her. Jeg har her. Okay. Jeg ved ikke med jer, men jeg har fået at vide sådan meget, da jeg var barn, det der med, Morten, du må ikke lege med ild. Af min mor, det siger hun hele tiden. Så siger hun, du må ikke lege med ild, ellers så tisser du i sengen. Og det forstår jeg ikke. Jeg har ikke tisset i sengen. Jeg har sat ild til den flere gange. Men jeg har ikke... Okay, jeg har tisset i sengen, men det var for at slukke den. Men er det ikke bare så flot? Ja, det er dumt. Det var rigtig dumt. Det var fordi, der var en stemme inde i mit hoved, der sagde, gør noget sejt! Og det var det, det blev til. Det var også dumt, fordi det er ikke det, Elvicia. Nej, men det Elvicia er meget bedre. Prøv at se. Jeg har her og det er ikke også, jeg har den her, og den her, og så har jeg skal vi en lighter, yes, og okay, og den her. Okay, prøv at se. Jeg føler ingen smerte. På nær min venstre hånd, der gør det virkelig ondt. Nej, jeg vil nu slukke den her fakkel med min mund. Okay. Lighter, der. Altså, jeg slukkede den med min mund. Altså, okay. Nej, dybt seriøst. Jeg vil nu slukke den her fejl med min mund. Og når det sker, så vil der ske to ting. I vil sidde og tænke, hold kæft, det er dumt. Og jeg vil stå og tænke, skulle vi virkelig have taget en uddannelse? Jeg burde virkelig have noget at falde tilbage på. Det burde jeg virkelig. Udover en udbrændt seng, der lugter af pis. Men så er der brændte mandler. Nå, men helt ærligt, hvornår vil jeg ellers lave et ordspil? Helt ærligt. Nå, vi gør sådan her. Gode pladser, ikke også? Gode pladser. Jeg døber dig i faderen, hellig. Ja, okay. Sådan der. Okay. Oh my. Ja, det er varmt. Det er varmt. Det er virkelig, virkelig varmt. Prøv at mærke. Ja, det er varmt, ikke også? Det er varmt, ikke også? Helt vildt.
Det havde jeg glædet mig helt vildt meget til. Det var det der øjeblik for lov at kaste ild på folk. Okay. Det var virkelig varmt, det godt. Og man blev virkelig tør i munden. Man kunne godt bruge noget at drikke. Slap af, der er vand i den. Jeg har 2. Ja. Og jeg har sat et stort kryds på den, jeg ikke skal drikke af, så jeg kan kende forskel på dem. Altså, jeg er jo ikke en idiot, vel, ikke? Ja, det er en af dem. Kender I det der med, at man har brændt sine smagsløg væk, og er lidt i tvivl? Okay, prøv hvordan... Okay, jeg har den her. Okay. Fiser. Åh, Gud! Det var en del af showet, det skal I bare vide. Det var planlagt. Okay. Dobbelt så meget ild. Dobbelt så... Jeg skulle have taget en uddannelse. Okay. Slap af. Det er vildt sødt af jer. Jeg er meget normal til daglig. Det lover jeg. Mit pasfoto ser sådan der ud. Jeg var til festdagen før. Nej, det var fordi... Nej, jeg havde gjort det og synes det var vildt sjovt. Og så havde jeg bare hat på. Så kommer jeg ind og skal have taget pasfotoet. Så siger han, du må ikke have hat på. Og jeg siger, Nå. Så tog jeg den af, og så kan jeg ikke holde masken, så han dør bare grin med det samme. Nå, men det bliver sjovt om 10 år, og jeg siger, nej, det er sjovt nu. Så det er meget sjovt, når jeg er ude at rejse, bliver jeg bedt om at tage lige hatten af. Det tog overhånd, det der. Jeg vil gerne vise et korttræk. Jeg vil gerne vise et korttræk. Jeg har her. Spillekort. Okay. Nogle spillekort her engang. Okay. Okay. Og I sidder og musespille. Det er spændende. Hvad skal der ske? Okay. Lad os lige hurtigt tage den. Lad os sige... hvad hedder du? Julie. Vi har 2 Julier på ydersiderne. Det har man altid. Der er altid en stjernelampe i hver side, og en Julie i hver side. Julie, her er en masse spillekort. Prøv at sige en højt. Du bestemmer. En vi alle kan... Hjerter 2. Okay, Julie, prøv at se, hvis jeg gør sådan her. Og så hopper hjerter 2 ud. Nej, stop. Prøv at se, slap af. Prøv at se, Julie er pisselig glad. Nå, men fordi, prøv at se, det vidste Julie godt, jeg kunne. Altså, det er sådan, Julie er ikke overrasket. Hun er sådan, det er hans arbejde. Det kan han godt. Han bladrede sig med det tidligere. Vi ved, at hans mor er stolt. Så Julie, hun er ligeglad. Hun ved godt, at jeg kan finde et tilfældigt spillekort. Så nu gør vi det her, hvor at jeg ikke finder spillekortet. Ja, det er nyt, det er originalt. Det har man ikke set før. Så det vi gør... jeg har nogle kort. Julie. Vi gør sådan her. Du tager en ud, jeg kigger væk, så det er her hemmeligt. Jeg ser den ikke, vis den lige til nogen, okay? Men jeg kigger væk. Okay? Du tager bare en ud, lige hvornår du vil. Du bestemmer selv, hvad for en skal være. Okay? Du bestemmer, hvad for en skal være. Den der, okay, kig på den, vis den lige til nogen. Husk den, ikke også? Det er vigtigt, det er ligegyldigt. Okay, men du har den. Lægger den tilbage. Og så blander du den, så blander du. Så blander Julie kortene, og så vil jeg lige om lidt ikke finde den. Så det er ligegyldigt, at du blander. Hun taber også nogen. Det er ligegyldigt. Jeg finder den ikke. Okay. Er de blandet? Ja, der savnede man lidt en god blandejoke, men... det. Den må I tænke jer til.
Okay, jeg vil nu ikke finde Julies kort, og jeg gør sådan her. Jeg tjekker lige, at den er her svær at finde. Den finder jeg aldrig. Okay, jeg gør sådan her, gør sådan her. Dun. Er det dit kort, Julie? Nej, er det ikke vildt? Er det ikke vildt, hvordan det ikke er dit kort? I vil lige se den igen. Det kan, I får lov at se den igen. Er det den der? Nej, vel, er det ikke vildt? Er det ikke vildt, hvordan det ikke er den? Okay, prøv. Er det den der? Er det det? Ja, der prøver Julie bare at være rigtig morsom. Ja, det var den. Det var ikke den, vel? Julie, ser du dit kort sådan, bare sådan lige her? Ser du den lige der? Nej. Er du okay, Julie? Du har ikke briller på, okay. Er den der? Er det ikke vanvittigt, hvordan jeg ikke har fundet den? Er det ikke helt vildt? De fleste tryllekunstnere ville have fundet den nu. Men jeg er ikke ligesom de fleste tryllekunstnere. Er den der? Er den der? Er den der? Den der? Den der? Er det ikke vanvittigt, Julie? Det sjove er, Julie, jeg har hernede i min lomme et spillekort, Julie. Et spillekort. Er det her dit kort? Nej, vel, er det ikke vildt? Er det ikke vildt, hvordan det ikke er det? Det kunne det have været, så var det ikke. Den der. Den der. Den der. Den der. Den der. Der er godt nok meget nej i dig. Det er ligesom, når jeg er i byen. Nej. Gå væk. Har du ikke en hjælper? Eller kan du ikke... Den der. Ser du den sådan lige der? Nej, vel? Er det ikke skørt? Den der. Den der. Den der. Den der. Den der. Den der. Så må det være den her, ikke også? Den der. Det her, det er absolut det længste trick, jeg laver. Det skal I bare vide. Jeg har købt et nyt ur, og det er sort rem, sådan at jeg kan holde styr på, at det... Hold kæft, det tager lang tid. Er den der? Det er spændende, mig, Julie. Den der. Den der. Det ville være ærgerligt, hvis det gik galt nu. Den der. Den der. Okay. Den der. Så det her det er den eneste, jeg ikke har fundet. Og jeg sagde, jeg ikke ville finde Julies kort. Så derfor er det her ikke Julies kort. Det er ikke dit kort. Det er ikke dit kort. Det er det ikke. Det er ikke dit kort. Så Julie, vi har mistet dit kort. Har du nogensinde mistet noget, altså pung, bilnøgler, sådan et eller andet vigtigt? Ja? Og så når du finder det igen, så er det altid sådan et vildt mærkeligt sted, du finder det. Ja? Jeg har sådan et af de steder, Julie. Hvor vi ikke har tjekket. Fordi herinde, Julie, herinde der... det føles mærkeligt. Det er min nøgle, Julie. Den har jeg mistet. Den har... Okay. Nej. Prøv at se. Julie, jeg går ind. 2 fingre. Gør sådan her. Et spillekort, Julie. Og for første gang, sig til alle, hvad var dit kort? Spies, Julie. Spies. Oven i det. Det er fordi, at jeg har noget hernede, ikke også? Så har jeg hernede... det er fordi, jeg har skabt et nyt ur med sort rem, så jeg kan holde styr på, hvornår vi er færdige. Og jeg kan sgu se, at vi er ved at være færdige. Så der er bare én ting at gøre, og det er at give Julie den her. Sorte. Den vil jeg gerne have. Den vil jeg rigtig gerne have. Jeg forestiller mig, at den har siddet i klemme et lækkert sted. Det vil jeg rigtig gerne have. Nej, det var faktisk egentlig det, jeg ville vise jer. Men inden det... jeg har noget andet til dig, Julie. Det er fuldstændig... Jeg har noget andet til dig.
noget andet til dig. Julie, jeg har den, og den er kun til dig, Julie. Jeg har den her. Den her, prøv at se, jeg har her, den her til dig. Og den til dig. Den er simpelthen, den til dig. Den er til dig, Julie. Den er til dig. Og Julie, slap af. Julie. Det var faktisk alt, hvad jeg havde vist for jer. Jeg håber, det har været hyggeligt. Det var fandme fedt.